Pokémon! Det er Ash mål at kæmpe mod Leon, som er en af verdens største trænere. Vi er klar! Prøvelsen er en udfordring for det særlige bånd mellem en Pokémon og dens træner. Godt gået, farfest! Goes mål er at fange en af hver slags Pokémon. Så vil jeg fange dem. Jeg tror, Chloe kan være til stor hjælp med jeres forskning på rejsen. Så skal vi afsted! Der kommer en dag, hvor jeg selv kan beslutte, hvilken vej jeg vælger at tage, når det kommer til Pokémon. Den legendariske Pokémon Suicune er blevet observeret. Go, du skal sørge for at beskytte Suicune! Din Farfetch'd er helt ude af kontrol. Farfetch'd, vis dem din styrke! 3, 2, 1, afsted! Okay, lad os komme i gang! Fantastisk! Lad os finde den sande vej sammen. Hør godt efter! Fortsæt sådan, så kan vi vinde kampen! Fremtiden er i vores hulehånd! Pokéball er sted!